Så vil jeg gøre de sidste ting klar til Hadsten Gade Grand Prix, som jeg skal køre i dag. Det her det er cykling, jeg kører på i dag. Jeg tror ikke, jeg har sådan helt vildt store forventninger, fordi det er ret vildt ruter, jeg kommer til at køre mod. Men ja, følg med. Jamen altså, på første omgang, så er der nogen, der styrter lige foran mig. Så fik jeg et ret stort hul. Så kørte jeg egentlig for mig selv resten af løbet næsten. De hentede mig med en omgang, men jeg havde egentlig energi til at følge med. Men ja, det var lidt dårlig stil at hoppe med på nogen, som jeg ikke har kørt hele løbet med. Ja, de jagede mig så også væk. Men altså, jeg er tilfreds med mine tal. Jeg kørte 23 watt. Det er sgu okay. Nu er jeg lige i gang med at rulle lidt af. Skal vi over se de professionelle, eller så egentlig bare hjem. Det lyder